Hvor fanden er jeg en dame? Det har jeg sgu da ikke valgt, har jeg? Hvornår fuck har jeg valgt det? Dun, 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 dun. Lad nu... Giv mig dit våben. Tak. Hvor skal du hen, hva'? Skal du op i kufferne? Farvel. Jeg vil gerne skyde til patten. Jeg vil lige se, om jeg kan ramme. Ej, jeg er fucking død. Hvad fanden laver han med sit ben? Han er død! Godt! Please ikke dræb mig! Ej! Tak! Jeg løber med røven. Er det ikke kineser, eller hvad? Må jeg være med til at snakke? Snak med mig? Ja, snak! Hvad fanden? Ja, så skal jeg lige spille smart, ikke? Eller hvad fanden? Du skal sgu da ikke bare stå og glo. Jeg er ikke en luder, vel? Ej, fuck, det må jeg sgu undskylde. Øj, hvad en scooter. Ej. Jeg lige var faldet. Jeg lige var landet på en. Fuck, hun var heldig. Let me right see. Please, kom igennem. Jeg vil så gerne igennem. Kom nu igennem, please. Nej, jeg vil ikke. Og nu tænker jeg, skulle leve så på et GTA EV. Måske åbne på en nice måde. Hvad fanden er der gav med døren? Kuren håber ikke, der er vand. Hvad fanden laver ham der? Er det ikke cola eller sådan noget? En Red Bull. Let me take that Goldfire. Nej, du kører ikke. Okay, Shorty. Fuck. Shorty. Hvor fuck er Shorty? Hvor fuck er hun? Okay, her kan man... Og det er en pik. Den her lyden her, der er i hvert fald en lyd på. Chok! Prøv lige at kigge på ham! Ej, fuck! Hjælp! Det er så klamt ud. Hvor er en ulækker. Skrid. Så er jeg døgn. Og så skal man være fuld af fucking skæg. Woohoo! Eyebrows. Monopoly. Emily. Den skal være rød. Okay, nu har jeg chancen for at teste den her. Ej. Tak fordi I så med på den her highlight. Det kan I se mig lige nu. Men vi ses næste gang. Au.